Nu ringede han så fra det der Mogens Bjerre, ikke? Og jeg forklarer ham lidt om, at der er tale om indhold af altså, overadministration eller mandatsvig og ulovligheder i Alex-sagen. Og så påpeger jeg de der mystiske navne. Mos står for måske Jørgen Mos, ikke? Jude Sari, Brøndshøj, måske. Og så nævnte jeg lige så hurtigt, kan det være en gammel terrorsag, I rører rundt med? Og så sagde han faktisk ja. Så jeg ved ikke, om det her det er endnu et telemarketing chikaneoplæg, bare på brevpapir. Normalt kommer de der chikane trusselsagtige ting, er tit på nettet, ikke? Så står der et eller andet, du ved. Eller for eksempel nogle af YouTube-kanalerne, ikke? Så kan du se, hvis jeg nu skriver et eller andet, så kommer der måske 10 hackere, der ser mærkeligt ud i ansigtet. Og det er fordi, at hacker, de arbejder så hurtigt, at hvis jeg skriver en kode, for eksempel, hvis jeg angriber dem, for eksempel, så en hacker kan måske have 30 vinduer, og på de 30 vinduer, der er så et ansigt, du ved, sådan et mobbe ansigtsudtryk, eller til stille ansigt, ikke? Og hvis han så bliver angrebet med et eller andet, så smider han dem ud. Så det er altså ikke, det er ikke live på den måde. Det er live på den måde, at han sidder og hacker live. Men det kunne lige så godt være cyberlandsholdet, der sad og smed 30 hackervideoer op, som nogen de har hacket. Og så de der, what, ikke? Om det her dokument også er sådan en form for hacking. Jeg mener, jeg lige tænkte lidt over det her i aften, så jeg tror faktisk måske, at Brøndshøj-sagen er en gammel sag. Om det er sådan noget chikane, det ved jeg ikke. Men det kan selvfølgelig også godt være, at de er startet op igen. Astrid var 52, ikke? Men altså, det er generende. Alt, hvad Esbjerg Kommune og Esbjerg Politi laver, er at spænde ben for almindelig god taktone. Spænde ben for virksomheder, spænde ben for børn, spænde ben for alt muligt, ikke? Og hvis jeg kigger ned over byrådet, de der mennesker, der sidder i byrådet, så kan man også godt se, at der skal ikke mange, hvad kan man kalde, kritiske spørgsmål til, før at de bliver sådan modbydelige. Ikke? De ser grimme ud. Og det her telemarketing, Mogens Bjerre, ikke? Det er sikkert for, at de kan sige til deres revisor, prøv at se her, alle er glade, og det går fint. Ikke? Altså, når man behøver at betale et telemarketingfirma for at spørge folk, om deres børn bliver passet på en ordentlig måde, ikke? Så er man fandme langt ude, mand. Og det koster. Altså sådan en analyseundersøgelse fra Mogens og Bjerre. Hvem betaler den? Det gør du, Esbjerg Borger, ikke? For at de kan smykke sig med, at det går skide godt. Om det så er terrorrelateret, det er, og det direkte relateret til gamle sager, eller om det ingenting er, det er stadigvæk telemarketingundersøgelse, ikke? Så kan de vise en spørgeundersøgelse til ombudsmanden og til Mette Frederiksen og sige, jamen det er så fint herovre, ikke? Og det de har lavet, det er økonomisk bedrageri, økonomisk rod, mandatsvig, børneovergreb, magtmisbrug, telemagtmisbrug, ytringsfriheden er knækket for medarbejdere, for mig, for børn og alt muligt. I skulle fandme, altså undskyld jeg siger det, hvis der havde været et politi, så var det blevet stoppet, men det er der desværre ikke.